God formiddag derude. Her er Per Aastrup fra guitarrummet hos MainHouse Music. Jeg bliver tit spurgt, Per, hvordan lærer jeg at spille hurtigt? Der er rigtig mange forskellige måder at gøre det på, men jeg kan lige hurtigt vise jer, hvordan jeg gør, når jeg øver mig at spille hurtigt. Nu skal jeg se. Så først og fremmest, så finder jeg en eller anden øvedims. Et lille segment, hvad jeg gerne vil øve på, hvad nu end det måtte være. Så sætter jeg en hastighed på min metronom. Jeg øver altid metronom. Og så bruger jeg alternate picking, det vil sige ned op. Jeg har et plekter her, som jeg godt kan lide. Det er sådan en rimelig tyk plekter fra Ibanez med sandpapir på, så det ikke lyder mellem mine fingre. Og så øver jeg det lige stille roligt op. Jeg starter meget langsomt. Det vil sige sådan, at jeg er helt styr på, hvad jeg laver. Det er et uddrag fra et harmonistykke, der ligger der i, hvad hedder det, Endless Sacrifice med Dream Theater. Det er sådan her ud. Så arbejder stille og roligt op. Det her, det arbejder på 100 tid. Det kører vist i 160. Jeg er kommet til 144. Så det lyder sådan her. Hvis det er halftime, så går jeg op her. Så skal det op i tempo her, så lyder det så sådan her i sådan som det rigtigt er, men mangler lige lidt for at gå på 160. Så er jeg klar. Det jeg har gjort, slukker jeg, fordi jeg lyder træls. Det jeg har gjort, når jeg har øvet for ligesom at finde ud af, hvad min egentlig tempo er, når jeg spiller speedpicking, hvad jeg laver. Det var noget, Frank Lavalle har fortalt mig over, da jeg gik på Los Angeles Music Academy. Jeg spurgte ham, hvordan lærer jeg at spille hurtigt? Og så sagde han, prøv at spille en skala op af sådan en, den der dur position, hvor du har tre toner på streng. Spil den op og ned til metronom. Det tempo, som du kan spille den op og ned til fejlfrit, det er dit tempo. Så hvis ikke du kan spille den 10 gange op og ned fejlfrit, så skal du sætte metronomen ned, indtil du kan, og så er det dit tempo. Og så må du øve den der, indtil du så kan sætte den lidt op. Så det er det, jeg gør. Jeg spiller noget fejlfrit 10 gange, så sætter jeg den op for at se, om jeg så kan presse mig op. Og nu er jeg kommet til 144 på det her. Så det er sådan, jeg gør. Så ned med tommelfingeren, sørg for, at I har god stræk på fingrene, og så brug fingrene ordentligt. Et slag på plekter per tone. Og så alternate picking og så metronom, det er simpelthen vejen frem. Så prøv det derhjemme, og jeg håber, vi kan bruge det til noget, og god weekend, og hygge jer, vi ses. Hej!